Hej YouTube. Hej. Vi vil lave en let's play. Ikke sandt, Sune? Jeps. Mit navn er Peter, og hans navn er Sune. Jep. Nå, lad os begynde. Vi har lavet os ikke givet os nogen starttus. Og vi har lige snart fået by lavet. Nej, jeg har heller ikke brug for det. Nå. Men vi skal jo lave vores helt eget. Jeg går over i Snebiome og hugger noget træ. Okay, jeg går med. Du lægger lidt. Vi er nye til YouTube, så please like, subscribe og alt det der. Ja, pjatter, halløj og kommentarer. Ja, bare så skriv til os. Du kan begynde at fælde noget træ. Ja. Jeg begynder at gå og slagte nogle dyr og sådan noget. Okay. Så kan jeg kan lave en crafting table nu. Det er vi nok til. Skal vi ikke bo i den her snebiome? Jo, nej, jeg tror vi bor i ørkenen, så når det regner, så lægger det ikke så meget. Nå ja. Og vi har lige sagt, at vi er helt nye. Vi vil gerne have, at I skriver kommentarer. Hvis I vil ind på vores server, så skriv en kommentar til jer. Vores server? Din server så. Nemlig. Jeg har nemlig gjort alt det hårde arbejde for at lave den, så jeg håber, I bliver glade for den, fordi det er ikke ligesom en normal Minecraft server. Nej, vi har installeret kun nogle enkle plugins. Nej, Sune, jeg mener de søde ting, man får, så... Okay. Jeg har en texture på... Hvis I sætter jeg spiller bare normalt. Hvis I vil have, at jeg skal bruge en slags texture pack, sæt en ned i kommentarerne. Ja, det vil hellere være... Det vil være meget godt, hvis I gjorde det. Fordi det kan godt være... Jeg tror, Peter trænger til en texture pack lidt. Sune? Ja. Hvor meget træ har du indtil videre? Jeg har 24 stykker. Jeg går op og begynder at bygge et lille hus. Ja, du bygger det bare derovre i desert. Så jeg begynder at samle ting sammen lidt random. Jeg har fundet et fedt sted. Ja, måske så lærer vi jer. Jamen, kun hvis I har. Kun hvis I bliver udvalgt imellem kandidaterne. Ja. Vi trækker, hvis der er, vi laver altid en konkurrence om, hvem der kommer til at være med. Vi laver ikke noget specielt, vi laver ikke noget stort. Nej, vi finder en, hvis den første, der skriver kommentaren, han kommer med i næste YouTube-optagelse. Nej, det gør han ikke. Vi finder den bedste grund til at være med. Ja. Og så vælger vi den. Og ja, det er ikke bare for at spille med os. Og komme på YouTube og blive berømt. Sådan noget tager vi ikke imod. Nej, vi tager ikke sådan noget imod. Det er kun, hvis man har rigtig meget lyst til det, og aldrig har været på det før, når man spørger pænt. Nej, Sune. Den med den bedste grund til det får lov, men de skal være danskere. Ja, hvis det er sådan hvis det er nogle englænder, så siger vi nej. Okay, Sune, hvor er du henne? Jeg er over på den ene side af ørken. Nu har jeg fundet 3 køer. Jeg sætter crafting til dem nu. Så laver jeg lige økse. Ja. Sune, hvor er du henne? Okay, nogle gange kan vi gøre... Jeg er over på den anden side af ørken. Altså over på den næste biome. I den der... Serveren lægger bare en lille smule, skal vi huske at sige. Ja. Så måske kommer vi til at lægge et stykke tid. Sorry, du er ikke meningen. Sune. Hvad? Hey! Hvad? Nå, jeg begynder at slagte dig med. Ja. Jeg er også ved at miste lidt mad nu. Jeg har spist noget mad selv, men jeg er i gang med at dræbe nogle køer. Hvis du har et sværd til mig, så vil jeg gerne lige bede om det, så jeg kan slagte nogle køer hurtigere. Jeg enchanter lige. Jeg laver lige et. Hvor de syg.
Et træsvær. Hvor er du henne? Hernede. Er du nede i den der grotte, eller hvad? Bagved dig. Hmm? Herovre. Jeg kan ikke se dig. Nå, det er her. Værsgo. Det kan lige få dig. Godt. Sådan. Der. Jeg kan blive ved sådan af dig. Tak. Jeg prøver lige med en anden random distance. Jeg går ned og hakker noget, Sten. ja, så vi kan få nogle bedre tools. Ja, jeg går bare rundt, dræber, kører sådan noget. Fordi jeg tror, jeg har fundet lidt lækkerier hernede. Lækkerier. Ja, jeg synes, jeg så noget kul. Ja, det var det jo. Hvad var det så? Var det is? Ikke engang lækkerier. Jeg har fundet nogle jernlækkerier. Skal vi allerede få lavet jerntools? Og der er... Men husk at lave en ovn først. Og der er 3 rækker, tror jeg, med... ja. Ja. Hvis I vil have det her skin, så jo. Så skriv det. Nogle af jer, som der har det, I ved godt, hvad for en serie det er fra. Ghost Riders. Jeg vil sige, at de der gider have det der skin. Det kommer Jeg synes i hvert fald, det er død awesome. Især med de der falske flammer. Awesome, mand. I skal alle sammen tage en skin, det er awesome. Nej. I har det skin, I har vel. Jeg skal bare tænke på at spille. Jeg kan se en creeper bow. Det gider ikke at være i nærheden af. Jo, gå nu bare i nærkamp. Nej, jeg gider sgu ikke at være lidt en creeper. Jeg havde creepers. Ja. Skriv i kommentarerne, hvis vi skal lave sådan nogle forskellige videoer. For eksempel en let's play, forskellige maps og sådan noget. Eller home games. Ja, det ville være rart, hvis vi kunne få sådan nogle forskellige ting. Men vi giver ikke server IP nu forløbigt, før alt er helt fuldstændig på plads. Men serveren er på internettet. Night King server. Jeg laver bare en stenhakke. Jeg laver lige nogle stentools. Ja. En stenskrog og et stensværd. Sådan. Okay, jeg tror det er alt for den her episode. Tror du ikke? Jo, jeg tror vi kommer tilbage lige om lidt igen med noget mere. Nej, jeg tror det er alt. Kom tilbage til arbejdsbordet. Ja, det er jeg også. TP PCU Sune. Okay, sådan der. Jeg laver lige 2 kister. Okay, og det skulle være alt. Hej. Hvordan skal vi egentlig ende det? Tak. Okay. Og vi ses i hvert fald YouTube. Part 2 kommer ud. Kan du ikke lige TP mig? Sune, jeg er over ved arbejdsbænk. Jamen jeg døde. Jeg kan ikke TP Sune Peculiar Editorit. Sådan, så skal jeg lige gå over og tage dine ting, og så slutter jeg lige af. Ja, vi ses YouTube. Og i hvert fald, recommend og subscribe, og husk at give os nogle gode informationer. Og ja, bare så I ved det, jeg bruger Bandicam. Det er det eneste jeg kan finde ud af. Hvis I har nogle videoer, hvordan man bruger andre gode programmer, som der er bedre end Bandicam, please sæt det i en kommentar. Vi ses derude af. Still.